skal passe på ikke at blive flabet. Med Sin City der vil vi skabe en gennemført hardrock og metalklub, som kommer til at indeholde alle aspekter af det miljø. Det vi kommer til at opleve her, det er et spritnyt hus, som Skandinavien aldrig nogensinde har set før. Som er en 2-etagers rockklub, som kommer til at favne alt, hvad der har med rock'n'roll at gøre. Der findes ikke noget sted, der ligner Sin City i Copenhagen, hverken i København eller i Malmø eller i andre store byer. Når man går på Sin City en fredag aften, så kommer man til at først og fremmest at høre noget kvalitetsmusik. Stedet herinde kommer til at rumme en masse kærlighed, og det kommer til at rumme en masse ægthed. Du kommer til at møde et farverigt publikum, som er lige fra dødsmetalleren i den lange læderfrakke til glamrockeren med højt hår og læbestift. Dem, der kommer herinde, det er alle folk med langt hår, om det så er udenpå eller indeni. Når man er en del af det her miljø, som jeg jo selv har været en del af igennem årene, både on and off, så kan man mærke, at folk de går fandme op i det. Altså. Så det er alle, der sætter pris på en distortion-guitar og et rigtig godt riff. Folk, der hører musik med underlivet. Vi forsøger at åbne Sin City Inc., som bliver en tatoverings- og piercingforretning. Det er klart, der er nogle søvnløse nætter i øjeblikket, men maveflemsen siger, det bliver helt fantastisk.